Jamen, jeg har fået til opgave at fortælle lidt om, hvad der sker på Bornholm. Det er jo en ø i Østersøen. Og Martinus har været på Bornholm. Det er dokumenteret i bogen af Martinus, som vi kendte. Jeg kom til Bornholm i 2012. Og der gik jeg i gang med det, jeg er vant til, at starte noget med astrologi. Jeg har 40 år siden mere eller mindre som astrolog. Og jeg har altid reklameret for, da jeg holdt kurser i astrologi, at min inspiration kommer fra Steiner, Jung og Martinus. Og jeg kendte sgu ikke noget til Martinus. Men jeg synes, at Martinus havde noget i baggrunden, som noget, at jeg ville studere senere. Og da jeg så havde boet nogle år på Bornholm, så lavede jeg en studiegruppe i Martinus. Jeg tror lige, vi skal have til at stå herovre, så får du lyset i ansigtet, så skal vi ikke rigtig se dig. Der, så er du i spotlightet. Okay, der. Ja. Hej. Hej, mor. Og så startede jeg en studiegruppe, og der var mange, der meldte sig på. Altså, der har været skiftende, men vi er stadigvæk efter 4 år, sådan omkring 9-10 stykker hele tiden. Og så skete der det, at da den havde været et par år, så tænkte jeg, det kunne være spændende at have en lavet udstilling derovre på Bornholm. Og så ringede jeg til Jan og sagde, om han ikke havde nogle billeder. Og så fik jeg alle de billeder, der havde været hvad hedder det, opstillet op i Sindal. Og det kom Jan og Helbæk over med, og så lavede vi en udstilling på Svaneke Bibliotek. Og et andet sted i Svaneke. Og så tænkte jeg, da det var kommet op, at det var jo egentlig synd, at de der billeder bare stod der, at der ikke skete andet, end at folk kunne komme og se nogle billeder. Så jeg tænkte, at jeg måtte hellere lave nogle foredrag. Og nu er jeg jo af den der underlige støbning, at jeg kaster mig jo bare ud i livet. Så at jeg fandt nogle hovedoverskrifter, og så sendte jeg et opslag op med 4 foredrag om Martinus i forårssæsonen 2018. Og det første foredrag hed, hvem er Martinus og hvad er hans mission? Og jeg tænkte, der ville komme mange. Der kom ikke nogen, fordi det var snestorm den dag der. Ja. Og det næste foredrag var kredsløbsprincippet. Jeg kendte ikke noget til kredsløbsprincippet, men jeg havde en måned at forberede mig i. Og så var der polforvandlingen og kønsidentifikationen. Det var et frygteligt langt ord. Og det var ret spændende, så jeg sad i en hel måned og pløjede B5 igennem af livets bog, hvor hovedparten af hans forståelse af kønslig er. Og så det sidste foredrag, det er jeget, eller hvem er du? Og det brugte jeg også sådan cirka en måned på at gå ind i teksterne og finde ud af. Og det holdt jeg så et foredrag om. Og der har faktisk været alle de foredrag, jeg holdt, jeg vil nævne nogle flere. Der er kommet mellem 7 og 15 hver gang. Så det har faktisk været en succes. Står jeg i det rette lys? Ja. Jeg er badet i overjordisk lys i øjeblikket. Ja. Amen, eller hvad det er. Så har jeg lavet et foredrag, der hedder Dyret i menneske. Ej, når man ser på det lys, så kan man ikke læse tekst. Det er faktisk... Jeg har lavet et foredrag, der hedder Vejen ud af mørket. Jeg har lavet... Ja, ja. Jeg har humor. Så har jeg lavet et foredrag, der hedder Er livet retfærdigt? Så har jeg lavet et foredrag, der hedder Partikler, tomrum og tankekraft. Skæbnen og den fri vilje. Det foredrag med skæbnen og den fri vilje skal jeg igen lave til april op i Thisted og hos Per deroppe. Og så har jeg lavet det sidste foredrag, jeg har lavet, er Forstå livets puls. Så der sker noget på Bornholm. Og min næste tiltag, det er at lave en udstilling fra slut april til slut maj i Rønne Bibliotek. Og der har jeg booket 4 lokaler af 2 timers varighed og kan holde nogle foredrag der. Og jeg vil også lave, at jeg kan komme, og så vil jeg lave en rundvisning og pege på symboler, og folk kan følge efter mig. Jeg taler kun dansk, så jeg håber kun, det er danskere. Men man kan selvfølgelig se symbolerne.
Så jeg vil sige, inden jeg nu slutter, at gå ind på Facebook, I der er på Facebook, og find Martinus Bornholm. Og så vil I kunne se nogle billeder af fra Svaneke Bibliotek med de mennesker, der er, og jeg står der i at det er nogle af de billeder, med, hvor jeg har rød skjorte på, så der er sikkert ikke noget til at fejl af. Er tiden løbet? Ja. Men det var pænt af at komme her og høre de 10 minutter. Hvordan gør man sådan nu? Jeg vil sige hjælper.